Sådan en rickshawcykel her er faktisk utrolig nem at styre. Den eneste forskel fra en rickshaw til en almindelig cykel, det er, at på en almindelig cykel, der har man relativt nemt ved at dreje på styret og læne sig ind i et sving. På en rickshaw er der jo to forhjul, og derfor så drejer man en lille smule anderledes. Det gør man ved, at man faktisk læner sig en lille smule ind i svinget, og så flytter man den yderste hånd ind i midten og har et fast greb. Og den inderste hånd, den har sådan et lille let tryk på bremsen, så man har fuld kontrol over cyklen. Og så drejer man simpelthen rundt på den her måde. Og når jeg så drejer til den anden side på den her måde, så flytter jeg den anden hånd, som så er yderst ind, og så har jeg igen et let greb på den inderste håndbremse. Og så vender jeg rundt på den her måde. Og så har jeg faktisk lavet et utroligt kontrolleret sving med fuld balance i kroppen og i cyklen. I Danmark har vi jo nogle rigtig dejlige cykelstier, men der er også en lille kant op til fortovet her. Så hold altid en sikkerhedsafstand på ca. 20 cm, så I ikke kommer i karambolage med den. Hold også altid hænderne fast plantet på styret, det gælder også når I drejer, så få passageren til at række hånden ud, eller hvis I selv skal gøre det, så gør det ganske kort inden I drejer. Og lav det her kontrolleret sving, igen med begge hænderne fast plantet på styret. Et andet hovedprincip i cykling uden alder, det er jo langsommelighed. Og ligesom vi kører rigtig langsomt nu her, så gør vi det altid på vores ture. Og det er jo selvfølgelig, fordi det er mest behageligt, og man har nemmere ved at snakke sammen og lytte til hinandens historier. Og så er det selvfølgelig også et rent sikkerhedshensyn. Sådan en rickshaw her, den er udstyret med bremser på alle hjul. Den højre bremse her, den er til baghjulet, og den venstre bremse er til de to forhjul. Vi plejer som regel at starte med at bremse med højre hånd, og det er altså bagbremsen. Og når man så er næsten stoppet, så trækker man så også forbremsen her, og så er der en lille anordning her, hvor man låser den. Cyklen her, den er udstyret med 8 udvendige gear, og gearvælgeren sidder her. Den yderste gearvælger bruger du til at komme ned i gear, og den inderste gearvælger herinde, hvor også tommelfingeren, bruger man til at komme op i gear. Da det er udvendige gear, så skal man altså træde pedalerne for at skifte gear. Nu skifter jeg op i andet gear. Og nu skifter jeg ned i første gear igen. Cyklen er udstyret med et batteri, og det ser sådan her ud. Der er en skinne her på undersiden, og det glider man simpelthen ganske stille og roligt ind under bagagebæren på den her måde. Og så skubber man den på plads, og så bliver den så drejet først. Man skubber den lidt ind her og drejer en kvart omgang, og så er den låst, så kan man ikke trække den ud. Den sidste 8. del drejer man uden at trykke nøglen ind til den indstilling, hvor den er rød. Og så lyser baglygten, og det betyder, at batteriet og motoren er aktiveret. Selve motoren, den sidder inde i navet på baghjulet og er helt skjult herinde under. Og længere fremme her omkring kranken, der er der nogle små sensorer, som registrerer, om man rent faktisk træder rundt i pedalerne. Fordi man får kun hjælp fra motoren i det øjeblik, man træder rundt i pedalerne. Så er der sådan en lille monitor her på styret, og med den her knap, der tænder man det. Her kan man så se, hvor meget batteri der er tilbage, og den er jo så fyldt på nuværende tidspunkt. Og heroppe kan man se ens hastighed. Og så findes der faktisk også her en mulighed for at justere, hvor meget hjælp man vil have fra motoren. Og det kan man så se, vi har to prikker på nuværende tidspunkt, og det kan man så køre ned af her til en prik, eller man kan køre det op med den her knap. Og så får man maksimal hjælp. Når man har tændt motoren på batteriet med nøglen bagved, og man har tændt monitoren, så har man mulighed for at bruge gashåndtaget, som sidder her på venstre side. Og det fungerer ved, at man simpelthen vrider det ganske let bagover. Og det fungerer, som vi snakkede om før, kun når man rent faktisk træder i pedalerne. Dog med den lille undtagelse, at det virker med det, der hedder walk assist, og det er lige de første par meter her, så man har mulighed for at komme i gang uden at træde i pedalerne. Og det fungerer så på denne her måde. Og efter et par meter, så begynder jeg så at træde i pedalerne. På de nye modeller så er der kommet sådan en fodbakke, som kan sænkes ned til jorden, så det er nemmere for passagererne at stige ombord. Og det fungerer simpelthen på den måde, at man trækker den her knap ud og drejer den, vrider den lige til den ene side. Og den anden, og den vrider man også til den ene side. Og så kan man lige så roligt skubbe fodbakken ned på jorden. Og så er det fuldstændig sikkert at træde op på rickshawen. Når man så lukker den igen, så trækker man den op. Og så vrider man igen knappen på begge sider, og så er den låst. Cyklen er udstyret med en sikkerhedssele, og den er utrolig vigtig, fordi skulle det ske, at man kommer til at bremse lidt hårdt, så er det vigtigt, at ens passagerer de sidder også ganske sikkert i sædet. Og sørg altid for, at sædebæltet er låst, når man ikke bruger bæltet.
Og i øvrigt, når det er åbnet, så læg det aldrig udenfor her, men læg det ned i fodbakken, så det ikke kommer ind i hjulene. Når vi skal have passagerer ombord, så sker det også på en ganske bestemt måde. Og jeg ved ikke, om jeg må låne dig, Claus, til at komme med herover. Så stiger man altså ind sådan bagfra, fra siden af, og så sætter man sig ned. Og der er altid en pilot eller en medarbejder, som står bagved her og holder fast på styret eller på sædet. Sådan så, at indstillingen den bliver optimal. Og så låser man simpelthen sikkerhedsselen.